at forske, det er lidt ligesom at være i et parforhold. Så på et eller andet tidspunkt, så skal man til at kigge på sine data og prøve at se, holder det nu det, jeg troede for 2 år siden? Og så er det ligesom juleaften, eller det er ligesom, ja, og ligesom at være nyforelsket igen. Den her spænding, og man bliver helt svedig i hænderne og glad indeni, og kan forsvinde helt ind i det. Og man kan sidde i 5 timer, og så når man prøver at rejse op fra sin stol, så har man sår i et ben så meget, som man faktisk, det er sket, at man falder på gulvet, fordi jeg har glemt at skifte stilling i mange, mange timer i træk. Det er en stor gave i virkeligheden at få lov at have sådan et arbejde.